Velkommen til. Vi kender alle fornemmelsen af at have slået et skævt udslag. Og den her gang, der er vi så endt i krutten. Vi har heldigvis fundet bolden. Og nu er udfordringen at vælge det rigtige køllevalg. Vi mangler ca. 150 meter til green. Og vurderingen skal så være, kan vi nå op, eller kan vi ikke nå op? Jeg tror ikke, vi når op. Men det er ikke det samme som, at vi ikke kan forsøge at få bolden så langt frem i banen som absolut muligt. Med stadigvæk en succesrate. Jeg har valgt at kaste mig ud i det her slag med jern nummer 7. Og det har jeg, fordi at der er ikke så meget ukrudt i den her del af banen. Det er først efter slaget. Så man kan sige, når jeg stiller mig op her, så vil jeg stille mig op, som jeg plejer. Men jeg vil helt sikkert holde en lille smule hårdere på golfkøllen. Jeg vil have bolden placeret cirka midt imellem mine fødder. Jeg vil løfte golfkøllen en smule væk fra græsset. For hvis nu bolden den ruller, så går det helt galt. Så vi stiller os op, svinger golfkøllen så langt tilbage vi kan, med så meget tryk på hænderne som muligt, for at slå så hårdt til bolden som vi kan.